vi er nået til den store finale! Ja, tak! Chas og Mika har nu afleveret deres børn ved pædagogen Lone. Og lad mig da bare sige, nu ser det rigtig godt ud. Det kunne da være, man skulle have et nummer bagefter. Det er bamsedag, og forældrene har glemt deres bamser. Så de skal ned og hente dem i den anden ende af børneværelset. Vinderen bliver altså den, der når igennem børneværelset, får fat i bamsen, tilbage til pædagogen Lone og afleverer bamsen. Lad mig sige det sådan her. Jeg kan ikke sidde stille, så lad os bare sætte i gang. Mika, han fatter. Han sejler ned på gulvet allerede. Men hvad er det, jeg ser her? Chokoladekiks? Han har fundet sig en snack. Han har fundet chokoladekiks. Ja, okay. Han kæmper. Han kæmper. Han presser sig. Lad os se, hvordan Jasmin klarer den. Nej, hun rydder op. Det er jo fuldstændig genialt. Hun baner vej direkte hen til bamsen. Hvad? Hvorfor går hun ud? Hun kommer ind med sydsrunden. Hun støvsuger. Nej, hun er fuldstændig kommet på sidespor. Jamen, det kan være, hun tror, hun er derhjemme lige nu, og hun måske skulle tage stuen, før der kommer gæster. Og Mika, han har fundet sit indre vilddyr frem. Han ligner fuldstændig en krigsmand i solen. Og det så lidt sejret ud fra den anden vinkel. Kan vi skifte væk? Det er ikke så kønt, det.